Der har vi jo så en god kontakt til snevagten, hvor vi tager fat i snevagten for at få lavet en god glatførbekæmpelse hos vores kunder. Jeg hedder Kenneth Jensen. Jeg har været i Anders Andersen Rengøring i 5 år. Jeg er driftschef i ejendomsservice, og i ejendomsservice der er vi en 160 mand cirka, som laver ejendomsrengøring og alt muligt specialrengøring. Vores kerneværdi er Anders Andersen. Først og fremmest så er det Anders' erklæret mål at være den bedste arbejdsgiver i rengøringsbranchen. Og ellers så er det kvalitet. Vi er ikke de billigste i markedet, og det skal vi heller ikke være. Til gengæld så skal vi være rigtig gode, og kunderne skal mærke, at de får værdi for de penge, de betaler hos os. Vi bruger snevagten som en underleverandør, en underentreprise, som vi siger. Fordi igen, vi har typisk kontakten hos kunden. Kunden vil gerne have, at vi ligesom hjælper dem med alt det, der er omkring deres bygning. Men derudover vil de også gerne have, at der bliver ryddet for sne. Der har vi jo så en god kontakt til snevagten. Grunden til, at vi har brugt snevagten så meget, er jo det her med, jamen altså, Der er en hurtig og nem kontakt. Altså man ringer ud til snevagten eller skriver, og så får man et lynhurtigt tilbud tilbage. Hvor er der igen, altså det vigtigste, en pris kan alle komme med, men det vigtige for mig, det er det her gode materiale, altså billedmateriale, oversigtskort, hvor jeg kan gå til kunden og sige, jamen er vi enige, at de her områder, du vil have lavet, og så siger de nogle gange, vi har også en lille gård her, der skal med, eller ej, det her, det tager kommunen, det skal I ikke røre. Så det er meget, meget nemt at få den her dialog med kunden og egentlig finde det rigtige tilbud.